En regnvejrsdag i oktober skal en gruppe kræftramte prøve noget helt nyt. De skal sammen med Sundhedscenter for København og Skov- og Naturstyrelsen ud og køre på mountainbike i Hareskov. Hvis vi tager lidt omkring sikkerhed, vi har alle sammen fået en hjelm, det skal vi altså have på derude. Altså dem vi møder derude, der ikke har hjelm på, de får altså en lille sur bemærkning med, fordi vi vil gerne have, at vi samler dem op, hvis der sker noget. Så har jeg en gylden regel, der hedder, at man kører ikke hurtigere, end man selv føler, man har styr på det. Den bremse, I skal bruge hyppigt, sidder også i højrest. Hvis I gør det med forbremse, så sker det der. Og så ryger I forover. Skal vi se at komme i tørvejr ind i skoven? Hvad er det for en type patienter, I har? Ja, dem vi har med her i dag, det er prostatacancer, 2 mænd med prostatacancer. Ellers så har vi jo alle former for kræftdiagnoser inde i Sundhedscenter for Kræftramte. Det er godt, at det der Svend. Katrine, hvorfor laver vi det her? Jamen, først og fremmest er der nogle fysiologiske effekter af det, hvor de får pulsen op, og de får noget intervaltræning, de får noget styrke i benene af det. Så den sundhedsmæssige vinkel af det er i hvert fald dækket der. Så er der noget netværksdannelse for dem, hvor nu nogle gutter her kan gå hjem og snakke om en fantastisk oplevelse, de har haft her i skoven. Har du, hvordan virker? Så prøv hele tiden, når I kører op ad en bakke, så prøv at give jer 120%. Men nu det, I har at skyde med i benene, ikke? Alt er jo selvfølgelig relativt, men prøv og så hele tiden tro på, at jeg kan det her. Altså, Svend, kunne du finde på at gøre det her igen? Ja, men ikke lige før i morgen. I hvert fald ikke før i morgen. Det ligger helt fast. Er der ved at være udsolgt? Der var udsolgt her på den sidste bakke. Ja, det var også sejt, det er rigtigt. Den var det nemme. Men vi kommer der bare igen.